Hvad sagde Indiana Jones, da han trådte ind i Hi-Fi-klubben? Harrison Ford. Jeg står her med modellen Ford A4 Mark II fra Argon Audio, og her har du 5 grunde til, hvorfor du bør overveje at investere i sådan et sæt. Du skal ikke finde nogen forstærker til dem. Den sidder allerede bygget i. Så er der nemt tilslutning til fjernsyn via HDMI-ARC, og du kan endda bruge tv'ets egen fjernbetjening til at skrue op og ned for højtalerne. Du kan streame musik trådløst via Bluetooth, og du har masser af tilslutningsmuligheder, inklusive en pladespillerindgang. Lydkvaliteten i den er langt bedre end soundbar i samme prisklasse, og netop fordi det er 2 højtalere, så kan du altså lave en større spredning imellem dem, og derved få et bedre stereoperspektiv. Det giver langt flere nuancer, når du skal se film, men endnu vigtigere, når du skal høre musik. Synes du, den virker lidt klein, så fås den altså i en lidt større version, der hedder A5, og endelig i en gulvhøjtalerversion, der hedder A55. Alle 3 modeller fås i farverne mat sort, mat hvid eller som her i valnød. Stik ned i din lokale Hi-Fi-klub og giv dem et lyt. De spiller skide godt.